Max Finger, velkommen til SFO Portræt. Mange tak. Tusind tak, fordi du har lyst til at være med. Ja, selv tak. Hvad hedder det? I er lige kommet tilbage fra træning. Jeg træner ud i Marienlyst. Hvad var det for en træning i dag? Ja, lidt mange følelser i dag til træning. Der var lidt tumult. Og men det var godt vejr, og banens kvalitet er jo selvfølgelig svingende. Så det er med at prøve at få det bedste ud af det, selvom ja, det tider lidt... Det er lidt svært at få kvalitet ind i spillene, men sådan er det jo nu endnu en gang. Der er ikke noget, vi gør ved det. Kan du være lidt mere konkret i forhold til, hvad der skete til dem, der ikke var derude, eller? Ja, jeg så det faktisk ikke helt, men ja, det tror jeg. Jeg tror, det er blevet løst nu, men der var lidt tumult mellem nogle spillere. Men det er også fint, der blev vist nogle følelser en gang imellem til træning, synes jeg. Og man så kan komme videre bagefter. Det synes jeg, det er sådan, det skal være. Det viser, at alle har lyst til at vinde. Og det er jo dejligt at være, solen skinner og foråret på vej, men jeg trænede helt ude i Marienlyst og træner nogle gange på kunstgræsbanen herude bagved, og så træner jeg også på stadion. Hvad tænker du om, at I træner så mange forskellige steder? Ja, yeah, men det er selvfølgelig ikke optimalt. Men det ved vi godt, og vi møder ind hver dag, og vi ved ikke rigtig, hvor vi skal træne. Så i forhold til andre klubber, vi skal jo konkurrere med, da de har selvfølgelig bedre forhold. Og man kan bare ikke komme udenom, at baner er bare nummer et. Så det er egentlig lidt lige meget, om man har varmvandsbassin og koldvand og fint klubhus og alt det der, hvis banen ikke er i orden. Så det håber jeg, at det bliver løst på et tidspunkt, og det hjælper forhåbentlig også, når det bliver lidt bedre vejr. Men det er som sagt, det er bare med at få det bedste ud af det, og så, ja, så prøve at udvikle sig, selvom forholdene ikke er optimale. Og nu har du været med til at træne lidt tid, siden du kom hjem fra Sverige. Har været her i 3 måneder nu, mere slut marts. Hvordan vil du sådan overordnet beskrive det her, at være tilbage i Odense? Hvordan føles det? Ja, men det er jo dejligt nok. Det er jo efterhånden mit hjem, Odense. Har været her, siden jeg var 16-17 år. Og det er vand, det rammer, og tingene ligner sig selv, og dagen går sin gang. Men jeg synes, jeg er et godt sted lige nu, fodboldmæssigt og også uden for banen. Og så det har været positivt. Det var selvfølgelig ikke så godt, at jeg var skadet i opstarten med nogle andre problemer fra Sverige, som kom i en af de sidste kampe. Men jeg føler, at jeg har fået bidt mig mere end på holdet nu, og også glad for at få spillet lidt på det seneste. Og til dem, der måske ikke lige ved det, så har du været udlejet til Melby i Allsvenskan i et års tid, 2023. Mm. Når du tænker tilbage på den tid, du havde deroppe i det svenske, hvad tænker du så, du har lært af det, både sådan inde på banen, men også uden for banen? Ja, men jeg tror, jeg havde brug for at komme lidt væk og få nogle nye. Igen, jeg havde haft en skade, og jeg havde brug for at få nogle nye øjne på mig. Og følte, jeg sad lidt fast her i OB. Og har egentlig bare behov for at komme væk, få noget frisk luft og nyt miljø, og så måske få en chance et andet sted, og ja, som sagt, nogle nye øjne. Og det var rart for en masse spilletid, det var ikke det kønste fodbold, og det var ikke, man væltede sig ikke i chancer som angriber, men fik en masse spilminutter og noget føling ind, og så også ude på banen, at det er sjovt at komme ind og prøve at være et andet sted og skulle bo for sig selv og være udlænding i et andet land og skulle tilpasse sig. Så jeg synes, det var en rigtig positiv oplevelse, og jeg er også glad for, at jeg tog afsted. Og er der noget fra den svenske sådan kultur, du har taget med tilbage, som du synes var fedt? Ja, man tager vel hele tiden et eller andet med, fordi det er svært lige at sætte præcis ord på. Men jeg synes, vi havde et rigtig godt omklædningsrum. Og vi havde den der mentalitet med, når vi, selvom vi var et lille hold med et rigtig lille budget og sådan noget, så selvom vi skulle spille mod Malmø på udebane, eller om vi skulle spille mod Djurgården eller Hammarby, så havde vi følelsen af, at vi var den der lille underdog, der kunne irritere dem hver gang og også kunne vinde. Så den ting synes jeg faktisk var meget fed at være en del af. Og jeg kunne læse mig frem til, jeg har ikke set alle kampene, men du har været involveret i omkring 36 kampe for Melby og har scoret 7 mål, blandt andet et i den svenske pokalfinale. Ja. I taber godt nok 4-1 til Häcken, så vidt jeg husker, men hvordan var det at score i sådan en stor en kamp? Ja, men jeg var først og fremmest skuffet over, at jeg ikke startede inden. Jeg startede heller ikke inden lige til start med dagen, eller deroppe. Men jeg var lige ved at bide mig fast på holdet, og jeg havde en fornemmelse af, at jeg skulle have startet, men kommer ind og scorer. Men
igen, vi var bagud ved 4-0 på det tidspunkt, så det hjalp jo ikke i det store billede, og jeg ville gerne have haft noget i stedet for en sølvmedalje, så en guldmedalje med hjem. Det kunne have været en fed oplevelse, men ja, nu har jeg to gange prøvet at tage en pokalfinale, så nu håber jeg, at næste gang jeg står i en finale, at det ikke bliver til en anden plads. Håber du, at det bliver med OB? Ja, forhåbentlig. Forhåbentlig. Ja. Og nu har du jo spillet en del kampe i forvejen allerede, selvom du egentlig ikke er så gammel i gåsøjne. Mm. Er der nogle særlige oplevelser eller kampe, sådan, måske ud over pokalfinalen i Sverige, at du sådan, husker tilbage på, som var noget fedt, som gjorde, at du fik yderligere motivation for at fortsætte drømmen om at kunne spille fodbold? Jo, altså det er jo, det hjælper altid, når man vinder fodboldkampe. Der har været mange. Senest Vejle var en fed kamp. At blive matchvinder deroppe, det var en vigtig kamp. Og oppe i Sverige vinde 2-1 på udebane mod Malmø, som endte med at vinde titlen. Og vi vinder også 1-0 på hjemmebane. Det er sådan nogle, det er de der kampe, hvor man ikke forventer, man vinder. Og man så vinder, at de er fede at være en del af. Og nu er det jo så, ja, sjovt nok tilbage i OB igen. Hvad er sådan din primære motivation og dit primære formål med at komme tilbage til OB? Jamen, det er jo selvfølgelig. Først og fremmest skal vi blive i rækken. Det var det mål, vi meldte ud. Og nu føler jeg også, at man kan begynde at kigge mod 7. pladsen, som noget interessant. Men personligt er det jo klart, at jeg gerne vil udvise mig frem, og jeg vil gerne fortsætte med min momentum med at have spillet hele sidste sæson i Sverige. Og gerne fortsætte med at få mere spilletid og kunne vise mig frem. Og det føler jeg også, at jeg på det seneste jeg har kunnet mere. Og så håber jeg, det bliver til en masse spilletid de sidste 10 kampe, og så må vi se, hvad det bliver til sommer. Så må man snakke med klubben, hvor man står. Men som det er lige nu, så er jeg glad for at være her, og håber på, at det bliver nogle sjove sidste 10 kampe. Og i 2023, mens du var i Sverige, der er der sket en rigtig masse, mange ting hernede i Odense, i OB. Ja. Nye træner, en masse nye spillere og meget forskelligt. Hvad er det for en OB, du oplever at være en del af nu, sammenlignet med det OB, du forlod for et års tid siden? Der er selvfølgelig en masse nye ansigter. Det var et nyt omklædningsrum at komme hjem til. Men samtidig er der også nogle af de gamle ansigter, som man kender. Nye cheftræner, som jeg dog kendte, og han var også den træner Søren, så. Men alt i alt er det jo meget, synes jeg, det er meget det samme. Og det har selvfølgelig ikke gået så godt, mens jeg var væk fra OB heller. Med trænerskift og sådan noget, er det begyndt at gå bedre nu, så jeg synes, vi går lysere tider i møde nu, og kan begynde at se lidt mere fremad, hvor at man måske det seneste års tid har kigget mere nedad og været mere bekymret, selvom vi stadig skal være ydmyge over vores situation og være klar over, hvor vi ligger og i tabellen, når det er ekstremt tæt, så synes jeg også, at vi er vores, både vores spil og vores resultater kan forhåbentlig give åbning om nogle bedre tider. Synes du, at det her trænerskifte har været med til at bekræfte, at du gerne vil give det en chance i Odense igen, eller har det overhovedet ikke haft nogen betydning? Jo, det synes jeg. Jeg synes også, jeg snakkede med Andreas, mens jeg var i Sverige, og han gav udtryk for, at han synes det var bedst at blive i Sverige, og det synes jeg var fair. Det var egentlig rart med noget åbenhed omkring det, så jeg kom tilbage og ville rådne op på bænken her. Så havde jeg, når Søren tog over, taget nogle snak med ham i ferien, før jeg skulle starte op med her i sommer, eller hvad var det? Ja, i sommers. Vinters. Med OB igen. Og han gav udtryk for, at han virkelig gerne ville have mig i truppen, og at jeg kunne blive en vigtig del af holdet. Så ja, det spiller det 100% ind, at jeg følte, at jeg havde tillid for træneren at vælge at komme tilbage. Og hvilket potentiale ser du så i den her OB-truppe og i setup omkring klubben i forhold til sidste år, for eksempel, da du var her? Altså er der tro på, at der kan ske noget stort? Ja, det største, der kan ske nu, det er jo, at en 7. plads mere ude af pokalen, og så skulle det eventuelt være Europa for den 20. plads. Jeg synes, vi har et godt omklædningsrum, vi har nogle dygtige spillere, og jeg tror, der er forhåbninger om nogle rigtig gode resultater i den kommende tid. Og som sagt, så synes jeg, vi har en trup til mere, end hvad vi ligger til. Og jeg synes også,
at man kan kigge med lidt mere optimistiske øjne ind på den kommende sæson, selvom vi nu skal fokusere på de sidste 10 kampe og skal blive op og hvad skal ydmyge og alt det der. Og så synes jeg også, at vi skal stræbe efter den her 7. plads af Europa-pladsen, og så kan forhåbentlig gå nogle bedre tid med. Og hvis vi så kigger sådan lidt tilbage fra før du kom til OB, der spillede du i FC Roskilde og kom til OB i 2018. Blandt andet fordi du havde lavet 26 mål i U17-divisionen. Hvordan husker du egentlig tilbage på det skifte fra Roskilde, hvor du er fra, og så flyttede til Odense, som jeg ved ikke sige, det er en stor by, men det er måske en lidt større by end Roskilde? Ja, det var jo et stort skridt på det tidspunkt. Jeg kan huske, at det gik meget stærkt. Jeg bliver kaldt, vi starter op med Roskilde igen, U17-holdet der, og jeg begynder at... Jeg bliver hævet ind til samtale, eller Roskilde vil gerne tilbyde mig en kontrakt. Og så siger jeg så bagefter, at men OB, du skal vide, at OB de også gerne vil kontakte. Og så var jeg over og snakke med Kim Indstrøm og Tony Hermansen. Og så mærkede jeg egentlig efter et stykke tid, og nogle få dage gik, og så var jeg over igen, og så endte det med, at der blev skrevet under. Så det gik meget stærkt, og jeg var ekstremt i tvivl, men... Jeg fortrød det overhovedet ikke nu, at jeg endte med at tage til Odense, også fordi at Roskilde gik en turbulent tid i møde efterfølgende. Så ja, det var et stort skridt også at flytte hjemmefra som 16 på vej til 17 år på det tidspunkt. Men flyttede så ud i en god værtsfamilie, der var med til at gøre det markant nemmere. Så jeg synes, jeg faldt godt ind i det, selvom det heller ikke var lige nemt til at starte med. Jeg faldt ikke direkte ind og skulle spille med det samme. Der var også typer som Mads Fryg her og Mathias Jørgensen og sådan noget, der også skulle have spilletid, som spillede ned og sådan noget. Så det tog sin tid, før det blev det helt perfekte match. Men jeg er glad for at gøre det. Og hvis du så kigger tilbage på den Max Fenger, som var før OB-skiftet og efter, hvordan har han så udviklet sig sådan rent personlighedsmæssigt? Jamen, da jeg kom over fra Roskilde, der var jo en lidt mere splejset person af statur, langhåret og spillet egentlig mest 10'er. Jeg voksede så lidt og tog en del kilo på, og begyndte egentlig at spille mere angriber frem for at prøve at spille sådan en falsk 9'er, og ændrede sådan lidt spillestil. Og jeg har altid været, min fysiske del har altid været god, men det med at være stærkere i nærkampen og måske få lidt mere fart på, det gjorde noget godt for mit spil. Og ja, personlighedsmæssigt er det, så går årene jo. Og jeg er jo modnet. Jeg er også kommet herover og prøvet lidt af hvert og været lidt væk hjemmefra, så der er sket en masse. Ja. Og nu er det jo angriber, og der er jo oftest lidt ekstra pres på angriber i forhold til andre positioner på banen i forhold til at skulle score og sådan noget. Hvordan håndterer du de her pres og forventninger, som jo kommer både fra fans, men også fra klubben og fra andre steder, medier, som også for eksempel? Ja, det synes jeg er fedt. Jeg kan godt lide det pres, der kommer ved at være angriber. Man kan være skurk, men man kan også være helt lynhurtig. Godt nok i sidste par kampe har jeg spillet kant, både højre og venstre, men ser mig selv mest som 9'er, og jeg synes også, det er under de rigtige forhold, så det er en fed rolle på holdet. Men der er jo pres på alle positioner, men det er klart, at man kigger mest til 9'eren for at skulle score mål og være kampafgørende, men jeg synes også, at der er andre positioner, hvor der er stor pres på. Og nu ser fansene jo dig mest på banen, men det er jo sikkert også nogen, der har set dig inde i gågaden eller andre steder. Men hvad laver du sådan egentlig, når du ikke spiller fodbold? Hvad kan du godt lide at få tiden til at gå med? Hvordan kobler du sådan af, hvis det ikke skal handle om fodbold? Jamen, jeg laver mange ting. Enten bruger tid sammen med venner eller læser bøger. Jeg kan rigtig godt lide at dyrke sport, så enten kan jeg finde på at træne om eftermiddagen eller... Ja, være sammen med familien. Jeg ser også meget japansk tegneserie, anime, som jeg får tiden til at gå med om aftenen, og er filmentusiast, så en god film om aftenen, det er også altid hyggeligt, men ja, en masse sport og forskellige fritidsaktiviteter er altid sjovt. Og har du sådan nogle forbilleder? Sådan, det kunne godt være fodboldspiller, men også generelt folk, som du sådan tænker,
det de fædre og dem ser jeg op til? Ja, der jeg synes jeg prøver at spejle mig i mange forskellige personer, både så man kan man er tættere på livet som ens far og hvordan man skal være som person og ens mor. Jeg synes både begge mine forældre er gode mennesker, som jeg kan spejle mig i, men på fodboldbanen og hvordan man går ud på fodboldbanen, har jeg altid kigget på sådan en som Messi. Vi er ikke helt samme spiltype, og vi er heller ikke samme person. Men jeg synes, det er beundringsværdigt, den måde, han er ydmyg ude for banen, og aldrig snakker sig selv op, og altid ja, ikke prøver at fylde ud for banen, selvom han i mine øjne er klart den bedste, så tager han ikke den rolle, og han har ikke behov for at snakke om sig selv. Og nu er du selvfølgelig her i OB og har fokus på det, men hvis vi kigger sådan 5-6 år frem, hvad håber du så egentlig sådan at kunne opnå som fodboldspiller? Jamen, jeg prøver så meget som muligt at være i nuet, og have fokus på nuet, og bare nyde rejsen af, hvad jeg er på som fodboldspiller. Men det er klart, at mit mål er bare, jeg har aldrig sagt, at jeg vil spille for den og den klub, eller jeg vil være den og den landsholdsspiller, eller noget. Jeg vil bare nå så langt, som jeg kan med det potentiale, jeg har, og forhåbentlig nå langt, og holde mig skadesfri og få spillet en masse fodbold. Så er jeg sikker på, at jeg nok skal få en god karriere. Og her til sidst, der er der mange, der ser med, som følger OB. I har ikke vundet endnu på hjemmebane. Får de den hjemmesejr i resten af sæsonen her? Ja, de skulle gerne få den næste kamp mod Vejle på tirsdag. Men ja, nu har jeg igen har jeg ikke været her hele sæsonen. Men det er selvfølgelig ikke tilfredsstillende, at vi ikke har vundet ved hjemmebane. Det er pænt vildt. Jeg ved ikke, om det er sket før i OB's historie, om de ikke har vundet på hjemmebane i et helt grundspil. Nu har det ikke altid været sådan her, det her setup, men det håber jeg da også, vi kan ændre på snarest muligt. Så jeg vil da anbefale folk at komme på stadion, så vi har brug for støtten, og jeg håber også, at vi kan give dem en sejr endelig. Max Winger, tusind tak, fordi du lige havde tid til det her. Selv tak.